Ønsker man at undgå unødige eller forkerte indtastninger, vil man gerne beskytte nogle celler eller nogle kolonner. Hvis jeg ønsker, at de her celler her skal være muligt at indtaste i, så kan man højreklikke på den, gå ned på formater celle, fjerne det der flueben der og trykke OK. Skal man så samtidig med at have antal, gør man nøjagtigt det samme. Så går vi op i gennemse, beskyt ark, så kan du vælge at skrive et password. Jeg gør ikke her, lukker jeg bare ned. Sådan, nu er den beskyttet. Jeg kan sætte et flueben, jeg kan skrive 55, og jeg kan skrive 34. Det kunne jeg så ikke. Jeg kan jo skrive i det felt. Jeg kan prøve at skrive i den der. Det kan jeg heller ikke. Ønsker man at åbne den igen og ændre i det, fjerner man passwordet her. Der er ingen passwordbeskyttelse her på, går den direkte på. Jeg prøver lige at beskytte det her igen, og så skriver jeg det med 3 1-taller, sådan. Og så skal jeg skrive en gang til, luk, sådan. Og nu virker passwordbeskyttelse. Hvis jeg skal åbne den igen, fjerne den her, skal man trykke sit password ind, og så kører det igen. Det var alt her. Hej.